Hvad så, Anders Dam? Har du fået stavet dig igennem den mail, jeg har sendt til dig i forgårs? Eller hvornår det nu var? Jeg sagde, at jeg gerne ville fjerne alle de her reklamer. Jeg synes ikke, de skal være der. Men Jyske Bank, Anders Dam, det er jo dig, der tegner banken. Så du må sige til, hvis det skal fjernes. Du har mit nummer. Hej.